Vi er Biofur, og vi laver insektferomoner til bæredygtig og miljøvenlig skadeinsektbekæmpelse. Huninsekterne udskiller feromoner naturligt for at tiltrække haninsekten. Når feromonerne bliver udskilt til marken, så de blokerer kommunikation mellem insekter, så haninsekt kan ikke finde huninsekten. Og så kan de ikke parre sig, og så kommer der ikke nogen larver, og det er larver, der overlægger selve planten. På vores pilotanlæg kan vi teste vores proces fra start til slut. Feromoner er ikke giftige, hverken for mennesker eller for bier, og de kan erstatte de traditionelle sprøjtemidler. Landmænd vil gerne nedbringe deres forbrug af sprøjtemidler, og derfor er de glade for at afprøve de her løsninger. Og specielt glade for, når de fungerer og er meget effektive. I løbet af de 4 år, som vi har eksisteret, der har vi udviklet vores teknologi og opskaleret det, og forhåbentlig får vores første produkt på markedet allerede i år.